Du er det ganske mekaniker. Fordi at vores bil er gået i stykker, så vi har skrue en. Okay. I bor så her, eller? Nej, vi bor i Danmark. Hvad med dig? Hvor bor du her? Arbejder du her? Jeg arbejder ikke som noget, men jeg bor lidt længere nu. Kunne du tænke dig at arbejde? Ja. Altså, hvis vi siger 750 euro måneden, hvad siger du så? Bare lave noget rengøringsarbejde, noget bygningsarbejde, eller... Det... Altså, men det er lige nu. Det er sådan nu eller aldrig tilbud. Hvis du skal med, så er det nu. Jo, men det vil jeg da gerne, men hvad med tøj og... Altså... Altså, der er tøj i Danmark, og har du dit pas med? Jeg har mit pas. Så er det bare til at sidde. Okay. Hvad går det der job egentlig rigtig ud? Bare bygningsarbejde eller rengøringsjob. Der er mange penge i det. Der er omkring 750 euro om måneden i det, så det skal nok blive godt. Hvor skal jeg bo hen? I starten skal du bo i min kones hus i Jylland. Så det vil jeg da glæde mig til. Okay, det I så lige har set, det var ligesom der, hvor han ligesom blev fubbet til at tage med og alt sådan noget. Og grunden til, at han tog med i stedet, så jeg tænker på, at det er virkelig mærkeligt, hvorfor hopper han bare ind i en bil lige pludselig. Det vil man jo ikke gøre. Men det er så fordi, at hjemme i hans landsby, der var der absolut ingen mulighed for, at han kunne få et job overhovedet, så han kunne ikke tjene penge på nogen måde. Og derfor så hele grunden, det er jo i bund og grund sådan fattigdom, og han havde en 4-årig søn, som han også skulle forsørge. Og det han så havde tænkt sig at gøre, det var jo, når han kom til Danmark, så ville han kunne sende penge hjem, som så ville kunne forsørge hans familie. Da han så kommer til Danmark, finder han forholdsvis hurtigt ud af, at det ikke er helt præcis, som de havde sagt, det skulle være. Det vil sige, at han får ikke de 1000 euro, som han havde fået at vide. Og de 2 job, de er ikke rigtig ledige, det vil sige, at han rent faktisk ikke laver noget. Han bor i en lejlighed i Jylland, hvor han er blevet placeret sammen med nogle andre. Og han må ikke gå ud om natten, og han må ikke rigtig tale med de andre. Under opholdet i Danmark begynder han lige så stille at begå mange tyverier, dagligvarebutikker og hjemmetyverier. Og det gør han, fordi at bagmændene tror ham på livet og slår ham. Og de siger også til ham, at hvis han går til politiet, så vil de tæske ham ihjel. Der er ikke nogen mulighed for at gemme sig, fordi lige meget hvad, siger de, så vil de finde ham. Imens de her tyverier bliver begået, der prøver han sådan der at blive opdaget af sig selv. Han prøver lidt at begå nogle fejl, han prøver lidt at sådan der virke sådan lidt urolig og sådan noget, så det er, at der er måske nogen, der fatter mistanke og sådan noget, så han kan blive opdaget af politiet, fordi han vil jo virkelig gerne ud af det her. Så han prøver ligesom med vilje at blive opdaget, så det er, at han kan komme ind på politistationen. Han har rent faktisk været på politistationen 2-3 gange, men han taler ikke dansk, og det eneste han kan sige på engelsk, det er I have a problem. Så politiet har ikke rigtig kunne finde ud af, hvad det var. De har nok bare tænkt, at ja, det er bare endnu en. Han taler kun romansk, og i det han ikke har fået en tolk, så har det været muligt for dem at oversætte, hvad han har sagt. Finder en måde, hvorpå at komme i kontakt med en kvinde inden for Center for Menneskehandel. Hun finder så en tolk til ham og hjælper ham med at føre sagen videre til politiet. Politiet får alle 25 ofre ud af det, og finder også alle bagmændene. Sagen den kører stadig nu, men de regner med at få den afsluttet til november-december, hvor de så har været alle afhøringerne igennem med alle de 25 ofre og alle bagmændene, for de bliver nødt til at få hørt det for alle historier, så de ligesom kan afklare, hvilken dom de skal have osv. Say to you, come home, come home, 'cause I've been waiting for you for so long,